Halløj YouTube, long time no see. Den her video, den var vist lidt lang tid om at finde vej her til Isa Larsens kanal, ikke? Jeg er selvfølgelig med på bloggen, så har jeg allerede hørt mig sige rigtig mange gange efterhånden, at der er en grund til, at den var lidt lang tid om at komme op. Jeg brugte jo hele den sidste uge af maj, samt lidt over de første 2 uger af juni, på at forberede mig på en masse prøver og være op til en masse prøver. Altså, jeg gider ikke komme med dårlige undskyldninger. Jeg har været rigtig presset, der har været mange prøver, der har været mange ting at se til. Det har været sådan, livet har været, men nu er den her. Og jeg håber, I kunne lide den. Jeg vil som altid i de her små slutninger på de her månedsvideoer lige komme med en lille opsummering på, hvad der er sket. Jeg kan huske, nu er det et stykke tid siden, men jeg kan huske, at maj måned var rigtig, rigtig travl. Vi var til, altså min familie og jeg, vi var til 3 konfirmationer. 2 af dem var i samme weekend. Og så var der en fødselsdag, og skolevis, altså eller i skolen, så var der rigtig meget altså dispositioner, eller ikke dispositioner, synopser. Jeg er gået ud, der er ikke nogen, der kan straffe mig nu. Altså nogle ting, der skulle skrives, og altså noget. Og så var der selvfølgelig sidste skoledag, som var en super, super nice dag. Jeg bruger ikke ordet nice så tit, men jeg føler nice er det rigtige ord at bruge her. Det var en sjov og anderledes dag. Det er sådan en af de der ting, altså lige siden man er helt lille, så ser man de store gøre det, og man tænker bare, det er mig den dag, det der. Og så når man begynder at komme i sådan 6., 7., så er det sådan lidt, nu er det snart mig, og så 8., så det er også næste år, folkens. Og så er det også, eller så kommer man op i 9., og så kigger man på hinanden, når man står der alle sammen i kostymerne, og skal til at storme ud og kaste karameller til alle de små og store elever, og det er sådan helt, hvor blev tiden af? Er vi så gamle nu? Altså det lyder mærkeligt, men det er virkelig sådan, det har det. Hvis ikke man har prøvet det, så forstår man måske ikke helt, hvad det er for nogle tanker, man har, når man står på dagen der, og bare følelsen af at grave hånden ned i nogle karameller, og så kaste dem afsted, og det hele, det er så altså, surrealistisk, sådan, eller det ved jeg ikke, men det er sådan lidt, det er lidt en sjov ting. Det skal I glæde jer til, hvis det er noget, altså jeg tror, at de fleste, de gør det, men hvis det er noget, I gør en dag, så skal I glæde jer til det. Ja. Og en anden ting, der skete i mig. Jeg kom ud helt officielt. Ja, jeg er lesbisk, homoseksuel, til piger. Kald det hvad I vil. Jeg er lidt åben for det hele. Jeg kan ikke se min arme, men jeg har store arme lige nu. Hvilket var virkelig, virkelig rart. Altså jeg ved ikke, hvilke ord jeg skal bruge på at beskrive det, men det var rart sådan endelig at få det gjort. Endelig få kom ud med det. På Facebook, der blev jeg bare altså virkelig overvældet med beskeder, og jeg ved ikke hvad, og det var sådan helt, altså jeg havde bare ikke set det komme, fordi jeg havde været ude i, altså jeg har været ude i sådan 2 år nu, ikke, så altså jeg havde bare vendt mig til, at det bare var sådan en meget afslappende ting, bare noget jeg lige gjorde, uden det store, og så pludselig fik jeg bare lige søde beskeder fra folk, og altså det var helt overvældende, og jeg er så taknemmelig for, at det har været sådan en god oplevelse, kan man sige, for mig. At det har ikke været noget, jeg skulle tænke så meget over, noget jeg skulle gøre. Det er bare noget, jeg gjorde. Så ja, det... altså maj måned har været en ret så vild måned. Travl, men god med rigtig mange gode ting. Maj var en super rar måned, og I skal glæde jer til... De næste kommende videoer og blogindlæg og muligt, fordi jeg har en masse gode idéer og en masse ting, jeg rigtig gerne vil lave, og det er super fedt at have sommerferie, og så bare kunne gøre det. Så det var sådan set alt herfra. Jeg håber, at I havde en rigtig rar maj måned. Jeg ved godt, det er 100 år siden nu, men altså,
kan jeg stadig ikke sige. Håber, I har en god maj måned. En god juni måned, og I får en dejlig sommerferie, hvad end I har sommerferie nu, eller I først får sommerferie om en måned, eller om 2 måneder, eller whatever. Så håber jeg, at I har det super skønt, og så må vi have det godt, indtil vi ses næste gang. Yes. Hej!